Kopper lidt. Stars. Flasher. Han fejler videre. Hop ud. Opbro. Og failen. Jeg smukker ud. Død. CT. Nej, den failen. En mere stairs. Jeg har Tag dyb CT. Jeg havde bom. Tag CT, skyd ham. Jeg ved. Det er Mr. Pack. Der er 2 CT. Så tag ham Bare jungle i stedet. væk. 2 CT, 1 er low. 2 piker der. En jungle. Han var jungle. Bare for CT, jeg planter ild her. 2 CT, 1 low. Jeg er et HP her, gutter. Sikkert død. Ja, synes det er ramt meget. Helt fremme. Ikke throw. Okay. Jeg har sgu. Jeg kan ikke Altså, der planter til CT. Nej, så sandwich med. Han burde kan kætte. Mod dig, Tom. Nice, man! Sygt. Ramper. Yes. Ej, fedt, du fanger. Ikke under bro. Ikke sandwich. Meget jungle. Jungle er con. Det er USB'er. USB'er. Sikkert. Det er sikkert. Jeg holder noget trap. Nice. Begge sidste kon. Synes det er der. Nice, man. Sygt godt. En. Op og højre. Jeg fælder flash. En kort. Under vinduet! Kort død, under vinduet. Nice. Jeg smukker mod lang. En lang gang. Lang gang en. Jeg Jeg er målede godt default. Jeg planer. Lang gang. En mere. Død. To ud lang gang. Nice. Jeg planer default. Jeg har en for kort her. Jeg sidder i en lang gang. Jeg kan godt hoppe ud af vinduet. Det er ikke så godt. Jeg hopper på info. Jeg jigler på vinduet. Jeg hopper ned her så. Han er i køkken. Han holder Du mig. spiller bare selv derovre. Jeg har vinduet lige nu. Yes, man! Vild, mand. Hold kæft en runde, man! En kort. Nice, yes. En kaos. Kigger Jeg op gik tilbage. Jeg kan ikke krydse. Jeg bliver holdt fra køkken. Jeg kan bare smukke kon bag os her. Jeg kan måle kort. Jeg måler. Prøv. Måler. Stå der. Flasher bærs kort her. Nice. Jeg holder CT. CT'en død. Nice. De Jeg burde vil være smukke tilbage. her. Flasher sport. Jeg spiller ikke. Jeg ved det ikke. Prøv at plante midt måske. Flakker, du har bom. Lyske, død. Nice. Ud foran røvhul. Jeg fandt også kort. Løber ned CT. Ja, jeg Men har han væk. faker det. I vil ikke. Flash typ for mig. Han er Ej, fremme. han er mistet helt. Flasher foran. Jeg har den. Bare gå væk, Okay. gå væk. Ej, hvor løber. Han smukker. Jeg ved. Fremme. Ja! Sygt. Kan du lave step, Flanger? Kunne du passe lige på de 2 kort, måske? AV holder mig. Nice. Død, Lyske. Vi laver ikke noget lige nu, Lomme. Jeg kan på mig lige. Han har lige været noget clear. AV var mod Bare hold jungle. med kort. Jeg er Det er smukker. godt. Hey, Vi har A. Ja. Info. Lys Jeg mod vil con. CT. Jeg lister jungler her. Jeg må også. På CT, ikke? CT ved. er den. Han flasher for hans fyr. Han er død. Hvordan? Det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Rampe! Gå på den! Ned, rampe! Ned til højre! 6 kugler. Man, hvor er du syg, mand. Sindssygt, Thomas! Det er lige bare, du ved, sådan en kort. Jeg svinger kort her. 1 OP fire. Latter. Død vindue. En latter. Død Jeg er kort, fire. ja. 5 mod 3. 5 mod Pas på, 3. okay. Jeg er en sandwich. Jeg er en Den skal kon. sandwich. Ja, der er en latter. Bare chille 5 mod 3. Vi har A lige nu. Jeg holder, hvis jeg lister op af sig. Default død. Nice. Jeg tager bombe her. Jeg kan bare komme op, kon mig. Jeg skal komme op, kon mig. Ja, Spil jeg over. har Han er lidt jungle for jer. latter. Jeg Han har er jungle for jer lige nu. Smoke. Ramme dinget. 1 OP ude kort. 1 Jeg hos ser A. det ikke. Jeg holder ikke noget nyt sammen. Død. Du har Stærk. flasher kort. Ja. Nice! Sådan, drenge. Sindssygt, det Nice. der, mand. Vi kunne sagtens få flere runder. Vi fucking Ja, med nogle af de de er så clutches der. Mærkelige smokes. Det bliver bare. Sådan en Tyloo-agtig væg. Ser du dem? Ser en. Spammer meget. Ned default Jeg også. ser dem ikke midt. Planter tysker. Clear midt. Ikke noget midt. Det er Ind i de kon, der tror jeg. Ja, Ind i nej, kon, det tror kan de jeg. slet ikke. Jeg står fire. Jeg tror, Jeg tror, der er en default. Skal vi ikke bare smoke bomben, og så er det Jo. Jo. Spawning af Jeg jungle. tror, der er en bag default. Så flasher jeg ned. Jeg flasher ned rampe her, gutter. Så gå på den, Flanger. Gå på den, Flanger. Alle fejler rampe. Jeg går på den. Død Tetris. Fed Palace. Rampe en. Nooben. Default. Nice. Dødt. I smukken. Kon. Kon. Bare giv den. Fuck det. En UG. Tæt. 2. Jeg smoker her sammen. Jeg har pushet 2 Palace UG. instant. 2 UG med Tech 9's. Jeg tager B, gutter. Jeg har bare dybt Palace. Død rampe. AK. Nok faldet. Sat sig. En op. Ind op. 2. Nu går vi der. Død bombe. Low. Jeg flasher lige. Han var Flash tæt. noget. Nej.
Størrelse. Ja. Størst Jeg har en. tæt dig, jeg har tæt dig. I smukken. Nice, man! Det er sygt, det der, Tom. Hvor er det god, mand. Ja. Fed under. Blæsser her. Tom midt i. Venstre Jeg side løber top ud. midt. Venstre side top midt. Jeg har venstre side. Jeg har Ja, En venstre. B, tror jeg. Ja, ud B, ud B. Eller ned, kom det er ned, han dør nu. De er nede. Du har lige en flanger. Død, Lige er det foran. bomben? Jeg tror, det er bomben. Nej, jeg ved det ikke. Midside. En død. Sidst default. Midside low. Jeg kommer kort hurtigt. Nice! Sygt, Eski. Ja, jeg løb. Eski, for helvede, min dreng. Der er lander Moller, lander. med Molus. Jeg tror, der er en del med det. Jeg går tilbage B her, gutter. Ja, jeg det ser ikke kort nok. så bagved smule. For godt. Det skal med. En slisk også. Falder A-split. ind igen B, jeg Jeg kan smukker Hvad så over der, selv af. flakker? Ja. Jeg smukker selv af, jeg spiller tid. Her er vindue. Du holder den B grøn, jeg clear, kan se. B clear. I nader. Flasher. Pal og sliske. Jeg har Pallas flanger. Jeg giver jungle op. Død sandwich. Jeg har Pal er sød. Pal er En sød. tilbage, Sidste. en tilbage. Jeg flasher Flash foran foran. dig. AV. AV. Bang. Tetris. Nej, 1 1 OP. OP, 1 OP. Bester.